Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal vi lave noget, som er bæredygtigt, genanvendeligt, og noget, som bekymrer os meget lige nu, det er ordet plastik, og plastik og plastik alle vegne. Et sted, hvor vi bruger mange plastikposer, uden vi sådan lige tænker over det, det er, når vi hen og køber vores grøntsager og vores frugt, så rykker vi lige en af de der tynde plastikposer af til at bære frugten og grønten med hjem. Der kan du faktisk sy en smart, lille, let pose, som er nem at tage med hver gang, nem at vaske og bare kan bruges rigtig mange gange. Og laves ud af stofrester, det er jo også en form for genanvendelighed og bæredygtighed. Det vi skal lave, det er simpelthen sådan en pose i organza, som er et tyndt polyestermateriale. Det betyder, at varerne, der kan ligge herinde i, de kan ånde let. Det tager ikke imod farve, og kommer der noget frugtsaft eller noget på, så er det meget nemt at vaske. Så der er en lille løbegang heroppe, som er et lidt mere stabilt stof for at kan bære den vægt, der nu kommer i poserne. Det vi skal bruge er et stykke organza på ca. 30 cm i højden og en halv stofbredde. Et stykke bomuldstof 12 cm i bredden og en halv stofbredde. En lille smule anoraksnor, en snorestopper. Vi skal bruge en gennemtrækningsnål. Og så skal vi bruge vores iPad, fordi der kan vi simpelthen få en syvejledning. Man har mulighed for at oprette en MySewNet-konto, det kan man gøre på Husqvarna Viking og Farfars hjemmeside. Og når man har sådan en konto, så kan man downloade forskellige apps. For eksempel det, der hedder Creator Q fra Faf, eller Joy Us Advisor fra Husqvarna Viking. Det er nogle projekt-apps, som man kan gemme sine egne projekter på, og vi har så gemt vores projekt herpå. Så vi prøver lige at gå ind i Creator Q, og så ligger vores syprojekt her, så jeg har min syvejledning. Og har jeg så nogle veninder, som også har en MySewNet-konto, så har jeg mulighed for at dele mine projekter med mine veninder. Så vi skal simpelthen sy projektet her. Det her, det gør det også, at er det børn, der skal være med. De synes altså, det er fedt, det der med, at jeg kan kombinere elektronikken med syningen. Så det er sjovt og nemt at følge. Det vi skal starte med, det er, at vi skal folde vores kant her til løbegang, for at vi får et lille hul til, hvor snoren skal rende ud. Så skal vi have denne her foldet i sådan en lidt skæv vinkel. Og jeg syr simpelthen en stikning her i kanten for at holde stoffet på plads. Helt almindelig lige ud søm. Og simpelthen lige bare for at holde det her ombuk inde. Hov, man skal huske at sænke trykfoden. Det er dejligt at få en melding fra symaskinen, hvis man glemmer det. Sådan her. Så nu er ombukket her lige stukket fast ude i kanten, og det giver denne her lille stikning ude på retsiden. Det samme i den anden side, på samme måde. Sådan her. Så har vi fået vores kant foldet ind i begge sider. Og så skal vi til at have den syet på posen. Så skal vi have vores løbegang syet fast på organzaen. Og jeg har foldet bomuldstoffet her på halvvejen, sådan her. Og vi skal lægge det på, så vi har det brede stykke heroppe, altså den korte snip ligger indenunder her. Og så lægger vi det på i toppen af organzaen. Og jeg har bevidst bare klippet organzaen sådan ret bred, så jeg har lige en god snip her uden for stoffet. Organza er noget tyndt stof at sy i, og derfor så er det rart ligesom at have nogle gode mængder at skære til i.
Lige nu vælger jeg at bruge overlockeren. Man kunne også bruge en tristing zigzag på sin symaskine. Det er vigtigt, det er noget med mange sting, fordi det er tyndt glat stof. Så syr vi simpelthen løbegangen på her i toppen af organzaen. Og når jeg bruger overlockeren her i sådan et tyndt materiale, så bruger jeg nogle tætte sting, så stinglængden er nede på 2 mm. Der er sådan en regel, der hedder tynde stoffer, tættere sting. Den sang kan I godt lære. Sådan her. Så er den overlocket fast øverst på organzaen. For at give en ekstra forstærkning, fordi det er jo bomuldskanten, som kommer til at bære den tyngde, vi har. Hvis det nu er en dejlig stor vandmelon eller noget, så skal der altså være noget styrke heroppe i kanten. Så vi laver en, hvad kan man sige, en skoning af sømmen. Så her, hvor vi har overlocket, der folder jeg organzaen rundt, og så folder jeg kanten ned igen. Så jeg har sømmen her pakket ind i organza. Sådan her. Og så skal vi så lave en stikning her med almindelig ligeudsyning. I den samme bane, hvor vi har vores øverste overlockstæng. Stram godt ud her, og så vikle rundt om sømmen. Sådan her. Så fik vi altså pakket overlocksømmen hele vejen ind her. Og til slut heroppe i løbegangen vil jeg så lave en pyntestikning, eller pynte og pynte, men i hvert fald igen en ekstra sikkerhedsstikning. Så nu vender jeg sømrummet ned i posen, og så får det så en stikning til at holde det hele her. Så vi altså virkelig har forstærket den søm her. Organza er også et super glat materiale, så springer man over gæret, hvor det er lavest her, så får man altså en søm, der vil skride på sigt. Så er vi tilbage på overlockeren, og nu skal vi have syet vores sidesøm. Så jeg lægger her løbegangen sammen. I kan se her, jeg har åbningen her. Og så skal vi have overlocket ned igennem her. Og vi har rigeligt stof her for at klippe til, så den skal simpelthen køres af herned langs med. Det er vigtigt, at man starter helt ude i organzaen, at vi her ikke får fat i bomuldstoffet, fordi vi skal igen lave sådan en fransk søm eller en dobbelt søm, så vi ikke kommer for langt ind på bomuldstoffet. Så det er kun her i organzaen, jeg syr. Så helt tæt på bomuldstoffet, uden at få fat i det. Sådan her. Se, vi er altså helt yderligt her. Jeg har ikke syet i bomuldstoffet her. Det var så sidesømmen, og mens vi er her ved overlockeren, så tager vi lige og overlocker den her nede i bunden. Så er vi tilbage ved symaskinen, og jeg klipper lige min overlock snipper af her. Sådan her. Så skal vi have posen vendt rundt. Og så skal vi have syet en ekstra forstærkning her af sidesømmen. Sådan her, så vi får sømmen lukket inde.
vi retter sømmen ud her og presser sømmerummet sådan helt tilbage. Sådan her, med hjælp af lidt at trække stoffet lidt over mod højre, så det bliver strammet op. Og så kører vi en syning lige uden for overlockkanten, eller hvis det har været tristing zigzag. Vi fortsætter rundt hernede i bunden. Stopper lige med nålen nede. Og vender rundt i hjørnet. Sådan der. Så kom vi hen til enden. Så nu har vi lukket vores overlocksøm inde, her indvendigt. Og igen, for at give ekstra styrke, så laver vi simpelthen en ekstra søm, så vi vender posen en gang til. Så det er egentlig en dobbelt fransk søm, vi har os her. Og så samme tur rundt en gang til. Og det er simpelthen for at give sømmen ekstra styrke. Så kom vi i mål. Så nu har vi sømmerummet pakket ind to gange, og det giver altså en rigtig god styrke. Så mangler vi bare at få trukket vores snor igennem, og det bruger vi vores gennemtrækningsnål til. Det er sådan en lille krokodillenæb her. Snoren har jeg lige forberedt med at vikle et stykke tape stramt om enden, inden jeg klippede den af. Og så sætter vi den lige fast ind i krokodillenæbet, sådan her. Og så er det ingen sag at få skubbet den her rundt. Uden at stikke fingrene, uden at det er en sikkerhedsnål, der springer op undervejs. Sådan her. Så får vi den lige sluppet fri igen. Så, og så skal vi lige have snorstopperen sat på, og tapen her hjælper til, at det er forholdsvis nemt at få snorene her ind igennem. Så fik vi enderne her igennem. Og så binder vi dem lige sammen med en knude. Sådan her. Så blev vi færdige med vores bæredygtige, klimavenlige og genanvendelige pose til frugt og grøntsager. Og vejledningen til at sy den, den kan du finde på linket her, så du kan bruge de nye apps til syvejledninger, der bare er super smarte. Rigtig god fornøjelse.